Halløjsa, goddag og goddag og velkommen til Fallout 4. Vi kommer fra at, lad mig se, vi kommer fra at, komme hen til det her område, og så begynde at lave det et slags beboelsesområde. Og vi har omkring 5-6 beboere indtil videre, og det er faktisk bare det hele, vi kommer fra. Jeg har så selv lavet noget ved siden af optagelserne med at bygge på det her område, fordi at jeg tænkte, det var ikke det mest spændende i verden. Og så, ja, så kunne jeg lige så godt bare hygge mig med det. Jeg er faktisk også noget, der er også noget andet, jeg er lige nødt til at rapportere, imens jeg lige husker det. Det er, at jeg er oppe i level 5 lige nu. Og grunden til det er, at jeg mødte nogle insekter inde i det her vores... Den person gider vi ikke dræbe. Kan vi ikke lade være, tak? Hvor kom jeg fra? Nå, jeg mødte nogle insekter her omkring i det her byområde, og så var jeg også nødt til at tage afsted efter noget føde, fordi at vi skulle plante nogle tomatplanter. Så jeg skulle finde nogle tomater et eller andet sted, og det fandt jeg lidt længere væk i et lille område, hvor jeg så støttede ind nogle andre insekter, og så gik op i level lige så stille. Så det er faktisk hele forklaringen, men ellers så har jeg lavet en lille bygning med senge og det hele, så beboerne de har et sted at sove. Så det er udmærket indtil videre. Jeg begynder at lære systemet lige så stille. Det er ikke det pæneste hus, vi opgraderer lige så stille. Men midlertidige løsninger, det er okay. Og så har jeg lavet sådan en lille fin stol, så jeg kan kigge. Sådan se, om jeg kan sidde her og så bare kigge. Ja. Men det er faktisk bare det hele. Ja, nå ja, der er lige en anden ting. Jeg kom lige til at også pjatte lidt rundt med at bygge... lad mig se. At modificere mit våben her. I kan se den pistol, jeg har her. Nu kan jeg lige... okay. Ja. Det går ikke så godt, det her. Okay, jeg har... okay, bare glem det. Jeg viser det ikke. Okay. Yes. Men jeg har i hvert fald modificeret den her pistol her, så den er lidt bedre. Og det er faktisk virkelig, virkelig enkelt. Og jeg synes faktisk lige, vi skal kigge på det. Hvad der man gør. Vi har nogle forskellige bænke her. Og det er den her bænk, hvor man sådan... ja, laver om på sit våben og... det er det, vi går ind og kigger på. Hvis vi tager den her 10mm pistol, så det er faktisk... jeg troede rigtigt, at man skulle have alt muligt vildt bare for at kunne opgradere sin våben, men det er egentlig ikke rigtigt, fordi jeg kan allerede finde ud af at gøre det. Så hvis vi gider ændre selve skydedelen af våbnet, så går vi bare ind i den her del. Ja, standard receiver. Så kan vi allerede se, det er det, der lyser, det er det, vi laver om. Så hopper vi derind. Og så har vi nogle forskellige ting, vi kan proppe på, men vi skal selvfølgelig også have fundet det ude i vildmarken. Og så kan man se hen i venstre hjørne, hvad det er, indtil den laver om. Det kan være vægten, det kan være præcision og alt det. Vægt, altså, når noget bliver lavet om på en eller anden måde, så kommer der plus eller minus på. Flere plusser betyder, at det bliver bedre, meget bedre. Tre plusser, meget, meget, meget bedre osv. Og så er det selvfølgelig nogle negative dele, for eksempel den her, den... det gør, at vi kan skyde meget hurtigere, men vores skade bliver meget dårligere, men vores vægt den bliver også lidt lettere, så ja. Det er stort set det. Vi kunne garanteret finde en anden, hvor den bliver helt vildt kraftig. Måske, hvis jeg kan finde det. Men det er faktisk bare det handler om. Desværre kan vi ikke lige opgradere den, jeg har ikke lige delt til det, men det er faktisk det hele. Og så kan du give navn til det, det var meget fedt. Så det er lige den hurtige forklaring. Vi skal nok lege med det. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kom til det. Det var bare lige sådan en tilfældighed. Whoops. Whoops. Yes. Okay. Hvad er indtil vores mission? Jeg må se. The first step. Talk to the sellers of... okay. Vi har nogle forskellige ting. Det her, det er noget, jeg gør. Det er at opgradere vores sted her for at kunne beskytte mere og mere. Lige nu, så skal jeg bygge noget beskyttelses... ja, materialer, en turret eller et eller andet. Og ja, det er faktisk det hele. Så har vi de her to missioner, det er nogle vi kommer til at gøre sammen. The First Step og Duels of the Commonwealth. Vi starter af med The First Step. Jeg ved ikke, det passer meget godt ind. Skal vi se hvor indtil det er henne. The First Step. Vores robot, eller vores... jeg kan godt lide den her faktisk. Vores power armor kan jeg godt lide den her på billedet her. The First... hvor fører den også hen? Diamond City, det er den helt dernede. Hvad er det der så? Talk to the sellers of... ja, okay, det er der, vi skal hen. Yes, så skal vi bare... ja, vi går bare allerede. Quick save lige.
Okay, jamen så har vi allerede mål, så vi nyder bare turen dernede ad. Og hvis vi finder et eller andet spændende, så tror jeg også, vi udforsker det, bare for hyggens skyld. Ah ja. Men hvis nogen er nysgerrige efter, hvad jeg egentlig har modificeret ved det her våben, det er, at jeg har modificeret selve løbet, sådan at den er lidt kraftigere. Jeg har gjort håndtaget lidt mere bedre, sådan at den sigter bedre, og så laver et større magasin på. Det er primært det hele. Og jeg har faktisk så glemt at vise jer lige det her tøj, jeg fandt også. Jeg fandt lige her ved de her personer, vi faktisk så sidste gang. Så ja, det, jeg glemte bare at tage det for nogle episoder siden, men jeg tog det i dag. Jeg tænkte, hvorfor ikke? Det ser fedt ud. Og jeg synes, det skal se fedt ud. Det er primært mål. Jeg tænker på... det kan jeg selv gøre. Jeg tænker på at flytte det der power armor hen til vores by, men det tror jeg faktisk bare, jeg gør i en... off-video. Det er ikke så spændende. Det er bogstaveligt talt bare at bevæge sig. Og det er ikke det mest spændende i verden. Altså, medmindre vi udforsker på samtidig. Altså, jeg er så vild med den her grafik. Den ser awesome ud. Altså, det er ikke sådan hyper-realistisk, men det er heller ikke sådan helt vildt tegnefilm-sagt. Jeg ved ikke, det er svært at beskrive. Det ser bare rigtig godt ud. Jeg ved ikke, jeg er vild med det her spil. Jeg tror, det er mit favoritspil nu, faktisk. ja. Altså, det er så awesome. Og jeg holder kæft med det der. Jeg ved det godt. Det er ikke rigtig... Det er ikke så fedt at høre. Så jeg holder bare min kæft om det. Men det er fedt. Og jeg laver en video om det. Det er det der. Den er det godt scene, det er rettere sagt, den jeg snakker om her. Som jeg skal også have arbejdet på, som forhåbentlig kommer op på lørdag. Men jeg skal lige have igen tid. Hvad har vi fundet her? Det er noget min arbejde. Der er noget tekstur, der ikke lige er loadet her. Bethesda. Ja, okay. Det er lidt irriterende. Wow. Okay. Yes, jeg har fundet en fejl her. Nå, det er befæstet spillet. Ej, jeg må hellere komme væk herfra, fordi jeg vil ikke kunne finde rundt ellers. Eller jeg kan ikke finde rundt. Altså, det bogstaveligt talt, det er forvirrende at se lige pludselig, at der er jord. Et sted, hvor der ikke er jord. Altså. Ja. Vi går videre. Ja. Okay. Vi fandt en fejl, så yay! Men for at være helt ærlig, det her befæstede spil, så jeg ikke forventer andet. Jeg ved ikke, jeg synes faktisk, det er noget helt andet, jeg vil snakke om lige nu. Jeg vil bare pointere, at jeg bedre kan lide den her, kompas, de har her i en Fallout 3. Altså, jeg ved godt, der ikke er stor forskel på det. Jeg synes bare, den er bedre på en eller anden måde. Jeg synes, den der mere firkantede fremvisning, det gør det lidt mere nemmere at kunne overskue. Og vi dræbte også lige monster. Det tænkte jeg sgu ikke rigtig lige på. Nå ja, vi kan gå op i level. Det har jeg helt glemt. Den døde. Nå, vi skal gå op i level. Vi skal holde T inde. Eller skal vi gøre det herinde? T. Yes. Vi er i level 6, fedest. Jeg synes, at gå op i level, det går rigtig hurtigt. Jeg tænker på, at jeg vil have opgraderet karisma. Ja, det gør vi. Confirm. Aha. Yes. Jeg er bare lige ved at opgradere alt det her. Åbenbart, hvis man skal op i højere stjerner, så skal man åbenbart gøre nogle forskellige ting. For eksempel den her, der skal du i level 20 for at kunne gå videre op i den der. Den her skal du være level 7, level 17. Skal vi se, hvor langt vi kom? Vi kan ikke komme længere. Nå. Ew! Nå, men det er fint nok. Jeg tror bare, jeg vil opgradere den her karisma først. Mere fordi det er en fordel for selve byområdet, vi er ved at skabe. Åh ja.
Men jeg skal nok vise en, eller lave en ordentlig rundvisning på et tidspunkt i den by der. Måske en, sin egen video eller et eller andet. Men jeg forventer, at det går længere tid, end vi kommer dertil. Og jeg ved så heller ikke, om videoen der bare kommer op en dag, inden jeg faktisk... det er svært at forklare. Jeg optager jo den her Let's Play lang tid i forvejen. Hvordan forklarer jeg? Altså, i går der fik jeg spillet, og jeg ved ikke, hvilken episode det her det er, men jeg tror i hvert fald, det er ved at være nogle episoder siden, at jeg faktisk lavede den allerførste video. Så det kunne være i teorien, at i morgen, siger vi bare, ikke fordi jeg lover det, men i teorien kunne det være, at i morgen der uploadede en video om at fremvisning af vores, vores område, vores beboelsesområde, bare som et eksempel. Fordi at jeg havde spillet så lang tid i forvejen, at jeg ligesom havde gjort det og så optaget på samme tid. Så jeg prøver bare at fortælle, at det kan være random, hvornår den video kommer op. Hvis den kommer op. Yes, jeg gjorde det forvirrende, det kan jeg godt høre. Nå, men vi er her. Det var faktisk ikke så langt væk. Hej kammerat, frøken, undskyld. What do you want? We don't need any more trouble around here. Rolig? Take it easy. I'm with the Minutemen. I'm here to help. You're with the Minutemen? I didn't really think you fellas still existed. We sent word with one of them passing traitors, but honestly, I never expected anything to come of it. Most people don't put much stock in the Minutemen these days after Quincy. Bad business, that. Hvem er Quincy? Tell me! We're rebuilding the Minutemen from the ground up. We're the good guys again. Glad to hear it. No question that things have been worse since the Minutemen fell to pieces. There's a raider gang that's been giving us trouble for weeks. Stealing food and supplies, threatening to kill us all if we don't pony up. Okay. But we can't go up against a gang like that. Jamen, det ordner vi. Don't worry. I'll take care of those raiders for you. Thanks, friend. If you folks are for real this time, it'll be a welcome change for the better. Jamen, vi har et mål. Dræb ting. Husk at lade. Lad mig lige faktisk kigge på kortet. Hvor langt væk er det? Ah, det er ikke så simpelt. Nå, så må vi bare... Jeg skal faktisk også... Det er afslut. Ja, okay. Vi går bare derhenad. Det kan godt være, at vi faktisk møder noget... der er et eller andet derhenne. Okay, vi skal derhen i næste episode. Helt sikkert. Jeg kan lige så godt gå derhenad. Så vi har allerede en plan. Så yes. Men skal vi så ikke bare sige, at jeg kommer til at... Nu skal vi se, at jeg ikke falder ned og dør. Okay, quick save. Men skal vi så ikke sige, at jeg bare afslutter nu, og så kigger vi på det område derhen i næste episode. Så det er i hvert fald, hvad vi siger. Det er, hvad vi siger. Ja, 100%. Whoop. Okay. Men kan I hygge alle sammen og have en rigtig god dag.